Hej, mit navn er Diana, og denne video blev fuldstændig genereret ved hjælp af kunstig intelligens. I den hurtigt skiftende verden af gæstfrihed er Service Excellence nøglen, og Crowdys AI chatbots er her for at løfte din hotelservice til det næste niveau. Chatbots fra Crowdy er den ideelle løsning for hoteller på grund af deres evne til at automatisere nøgleprocesser, forbedre servicekvaliteten og øge indtægterne. Crowdys tilpassede chatbot tilpasser sig hotelbranchens særgenheder og tilbyder en bekvem og personlig service for gæsterne. Crowdy-chatbotten tilbyder 24/7 kommunikation med kunderne, hvilket gør det muligt for dem at booke værelser, afklare information om tilgængelighed og de tjenester, der tilbydes uden at skulle ringe. Dette gør bookingprocessen hurtig og bekvem, hvilket reducerer sandsynligheden for at miste kunder på grund af lange ventetider på svar. Med Crowdy AI-drevne løsninger kan hoteller reducere omkostningerne, forbedre gæstetilfredsheden og øge antallet af bookinger. Klar til at forbedre din gæsteoplevelse? Kontakt os.